Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Resident Evil 2. Som altid må I gerne efterlade det der like og abonnere for at blive en del af Bjørnebanden. Bjørnebanden. Okay, vi har fået fat i... Vi mangler faktisk kun én af dem her. Vi skal så finde ud af selvfølgelig, hvor vi skal hen. Og... Hvor er det, vi skal hen? Det er et godt spørgsmål. Vi prøver lige at hoppe tilbage hertil. Skal vi pille ved... Nej, den kan vi overhovedet ikke pille ved, så det er meget godt. Så er der ligesom... Så er ligesom styr på det. Kan vi ikke sige det? Der er... jeg ved godt, hvor vi skal hen. Der er det her sted, hvor der er tre forskellige veje, eller hvad det hedder. Der har vi kun gået ned af en af dem. Og det er ikke her, men det er 180 denne vej. Yes. Der er vores marker, som vi har flækket. Jeg havde lige glemt, at jeg fik et kæmpe chok af ham af gutten hernede. Han står derovre og spiller smart. Nå. Det ligner lidt ham der med barnet. En lille smule. Jeg gad altså ikke lige lege med ham. Han fik en shotgun skud, selvom vi kun har sølle 2 tilbage her. Se, det er den her vej. Der har vi ikke været. Så jeg tror, det ser ud som om det her, vi skal hen. Husk lige at trykke like, fordi jeg fortjener for likes for det her, den her serie her. Ej. Jeg glæder mig til at klippe den her serie, og så kigge på mig selv, der bare har nøjer på. Hele tiden. Den har vi dræbt. Er den i live? Ej, er den seriøst levende igen? Vi har dræbt den. Det kan jeg ikke lide, det her. Okay, den er vist død. Okay. Nej. Nej, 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 nej! Jeg ved ikke, hvor fair jeg synes, det var. Så miss... det er også fordi, vi bliver nødt til at gå der tilbage 3 gange. Okay. Ja, kunne jeg få min kniv tilbage i det mindste? Din psykopat! Ej, nej, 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 nej. Det er spil. Det er sjovt, man tror lige, det er den, der er levende, og så er det bare... Ja, det vidste de godt, man vidste. Man troede, at det var den, og så var det noget helt andet. Det er godt til lige at freak en ud, det her spil. På den måde. Jeg har nøglen med. Godt. Okay, jeg var lige bange for, at vi havde glemt den der... mærkelige nøgle der. Det er ikke fordi, vi har sygt mange af de der Desert Eagle skud tilbage, og vi har brugt al vores ild. Super øfferen, vi bliver nødt til at bruge det. Det er lækkert. Det kan vi godt bruge. Er der noget her, som jeg skal holde øje med? Nej. Okay. Hvor kommer vi hen? Og vi kommer sikkert op der, hvor at... Please. Der ligger en mand midt i det hele her. Endnu en rullefilm. Er der mere herinde? Der er faktisk... der er pistolskud. Er der mere? Er det en bag upgrade? Det er den nok. Det er en bag upgrade, nice. Så er vi færdige herinde. Jeg kan ikke lide ham der. Nu vågner han. Han er ikke vågnet endnu. Er der en til venstre for mig også? Kom her, kig. Okay. Døde ham her. Jeg vil gerne lige have tid til at tænke over, hvad jeg laver nemlig her. Han vågnede sgu. Se, det er den, vi skulle have fat i, faktisk. Og derover der var der lukket. Der var faktisk også lukket herover. Kan jeg skyde ham igennem?
Nej, jeg kan ikke ramme noget. Okay, så tager vi ham sådan her. Sådan. Læg dig. Åh, vi bruger for mange skud på Goyle. Men jeg vil gerne lige have tid til lige at tænke over, hvad jeg laver her. Bare lige lidt. Hvad har vi herinde? Er vi så heldige, at fordi at vi rent faktisk har en kniv, at vi kan åbne det herovre? Er det sådan noget? Nej, der er noget hemmeligt her. Hvad er det her? What? Er det meningen, vi skulle finde det nu? Festival flyer. Okay, slap af. Hvad er det til? Flip pages. Jazz. F. S. Z. F. Ah, det er til den der key. F. Z. Ah, det er her, man får. Okay, fair nok. Indtil videre har det næsten været fair, at jeg har brugt de der snydekoder. Eller snyd til at finde ud af, hvor vi skal finde ting. Men også kun lidt. Hvor kommer vi hen, hvis vi bruger den? Jeg vil også gerne ind i det der water injection chamber. Det synes jeg også lige, vi fik sådan. Okay, zombier. Høj, hvor er der mange af dem. Okay. Der er... Jeg gætter på, at vi skal sende noget vand et sted hen herinde. Det vil give mening. Okay. Umiddelbart ikke nogen uhyggelige folk her. What? Var det bare det? Ja, det var bare det. Okay. Det var bare lidt ekstra hygge. Hvad sker? Skal vi prøve at... Jeg tror lige, vi gemmer, og så kombinerer vi de her to. Det tror jeg, det vi gør. Det er selvfølgelig lidt meget at rende rundt med, men... Det er, hvad jeg føler for. Så den her, den bliver selvfølgelig... Den bliver lukket, og så skal vi finde en anden vej ned, og det kan godt være, at det faktisk er den der elevator. Det kunne også være, at det bare var derovre. Jeg tænker lidt, at vi prøver at se, hvad der sker, hvis man trykker her. Hvor kommer vi hen? Hvad er det her? Og hvor kommer vi hen? Det kan være, det er en genvej op til stedet med skakbrikkerne. Rodavas. Ja. Hvor er vi? What? Men er det her... Er det parkeringspladsens undergrund? Det kunne det faktisk godt være. Er det det? Det tror jeg seriøst, det er. It does not work. Jeg ved, hvad det er. Det er... Det er USB-nøglen. Og det er... Vent lidt. Hvis vi går ovenpå, kommer vi så op til en... Ja, vi gør. Vi kommer til Secret Room. Eller vi går ovenpå, fordi så tror jeg faktisk, at vi kan... hvis der ikke er zombier, selvfølgelig. Ej, hvor nice. Så vi kan faktisk gå tilbage til... til politistationen herfra. Ej, hvor vildt. Okay, det her, det giver mig sådan totalt sådan flashbacks til... til Dark Souls, når man fandt sådan et sted, som... som viste en tilbage til sted, man har været før. Er det ikke det her? Please, ikke være nogen zombier. Og nogle gigantiske mørke mænd med hatte. Okay. Ej, hvor er det fedt det her. Okay. Fordi så tænker jeg, den er vi færdige med at bruge. Det er så meget den her. Okay, vi laver lidt en frække, hvor vi gemmer. Og så bruger vi de her to på hinanden, tror jeg. Bare for at se, hvad vi får ud af det. Det tror jeg, det er det, vi gør. Ej, hvor nice lavet, at vi kommer herop. Så må vi næsten kunne komme tilbage til alt det andet. Okay. Hvad får vi, hvis vi kombinerer de her to? Ikke det, jeg gerne vil have. 5 styks kun. Vi prøver lige at se, hvad der sker, hvis man trykker omvendt. Jeg tror, okay, det er kun 5 shot. 5. Er det værd, så? Det er slet ikke det værd. Men hvad?
Det føles ikke som værende det værd. Sådan overhovedet. Okay, så ved vi det, drenge og piger. Det skal I ikke nødvendigvis gøre. Så er det bare en almindelig en med den, for at få nogle shotgun shells. Okay. Det er måske den med noget normalt. Det kan også være, at det var nogle herbs, man skulle gøre det på. Men der får vi bare en masse pistolskud. Jeg tror, vi gemmer den så, for at lige finde ud af, om der er en anden måde. Man kan kombinere det måske med noget andet, for at gøre det endnu bedre. Ja, den står vi lige. Og så laver vi en kombination af de her to. Ja, det vil vi hellere. Okay, kan vi åbne? Oh, vi kan åbne her. Så kan vi komme tilbage. Og han ligger stadigvæk heroppe. Super fedt. Så vi har simpelthen åbnet det igen. Der er ikke noget, vi skulle heroppe, vel? Vi har alt heroppe. Det har vi nok ikke, Venet. Jeg tror simpelthen bare, at det er fordi, vi mangler at gennemføre det her. Så får vi en nøgle. Og den nøgle er nok... Det er nok den mangel, vi mangler, den røde nøgle. Vi tog badgerne. Jeg tror, vi får den her hjertenøgle lige om lidt. Og så skal vi tilbage herop. Vi har bare fundet den her genvej tilbage allerede nu. Fred være med det. Fedt. Lad os komme ned igen. Jeg vidste ikke, vi skulle tilbage til politistationen. Det er heller ikke sikkert, vi skal det. Vi må se, hvad der sker. Hvad så, Lian? Kunne du løbe lidt hurtigere? Åh, oh, nej! Der, okay. Ja! Oh. Yeah. Nej, hvad? Det er ikke den. Nå, vent lidt. Er det bare fordi, jeg skal... Vent lidt. Det er seriøst bare. Tror jeg. Okay. Det er fordi, man så... I tilfælde af, at man er daft. Ja. Hvor sjovt. Long... Okay, det er til... Okay, nu er den brugt. Nu skal vi ikke bruge den mere. Okay. Okay, den er til... Hvad gør den egentlig? Reduces recoil. Extra damage. Extra speed. Extra damage. Okay. Det er ret fedt. Hvor er den henne? Der. Åh, voldeligt våben. Okay. Jeg tror, vi skal også sådan helt stoppe med at bruge den. Til, hvis der kommer en eller anden sidste boss eller sådan noget, så er det måske meget godt lige at have nogle skud til den der. Hej. Hov. Apropos, det var da godt, jeg opdagede dem. Whoops. Sådan. Jeg kunne også godt bruge nogle flere flamethrower-skud måske. Åh, den ser vild ud. Okay, var der zombier og sådan noget, vi ikke dræbte? Det kan jeg faktisk ikke helt huske. Jo, det var der faktisk. Det synes jeg altså også, jeg kunne huske. Der var ham der på vej igennem døren, ikke? Ham lød jeg vist værre. Ej. Ej, han går freaky. Okay. Så vi fik den. Den har vi nappet. Så skal vi vel bare den her vej tilbage. Okay. Nu tager vi også lige sammen. Ikke så meget panik hele tiden. Nå, vi skal ned igennem det her snask. Åh, det havde jeg helt glemt. Det havde jeg lykkeligt glemt. Nu møder vi ikke en på vej tilbage, vel? Har vi egentlig nogle granater? Nej, vi har ikke noget som helst. Kan vi komme til venstre op? Eller vil det være en lige god idé at gå lige ud af? Men jeg tror bare, vi går op her. Ja, det er her. Fint. Ej, det er chok, jeg fik her. Jeg skal så meget tilbage og se det. Det er sjovt, af en eller anden grund, så synes jeg ikke nødvendigvis, det er lige så uhyggeligt som Resident Evil 7. Det synes jeg var umiddelbart mere nøjeren. Men det kan også være, fordi at jeg spillede det spil, spillede jeg med Gulddennis. Og normalt, når man er to, så burde det faktisk være mindre uhyggeligt. Men jeg tror, at det, at vi hele tiden, når vi fik et chok, når den ene fik et chok, så gav vi hinanden et chok. Hvilket gjorde det værre, tror jeg.
Her der er det sådan kun mig selv, der er der til at smadre mig helt. Har vi nogen skud overhovedet? Nej. Jeg føler, at vi er nødt til at mix, at vi ikke skal gøre det der, men vi skal have en af dem her ud. I tilfælde af, at der kommer noget poison eller noget andet. Jeg har også kun savet 38 gange. Lidt meget måske. Okay, så er vi i gang med det her puzzle. Vi har den ikke? Jo, vi har den. Jeg har tre her, og tre herovre. Og det er her, hvor jeg lige går på nettet og bare tænker, det magter jeg ikke. Eller... Okay, endelig. Okay, vi kan lige se her, hvordan det fungerer. Okay. Okay. Hvad var det? Det var vist kongen her, og så dronningen her. Ja, dronningen her. Og pawnen bonde der. Og så selvfølgelig hesten her. Og hvad er den, den hedder? Det er tårn. Og en bishop. Eller jeg kan ikke huske, hvad den hedder på dansk. Lad os lige få gemt her. Det var ikke så godt. Jeg gider ikke dø her og skulle lave det. Det var... Det værste er, jeg tror faktisk, at hvis I spiller det to gange eller sådan noget, så ændrer de her ting sig. Af hvad jeg kunne læse mig til, og I kan selvfølgelig løse det ved at læse og være smartere end mig. Men jeg var ikke så smart. Nu synes jeg, at der er gået lidt lang tid, siden at vi så Ada få problemer, så jeg håber, at stadig hun er i live. Please. Jeg tror, der er giftige ting nu. Jeg tror helt seriøst, der er giftige ting nu. Ja. Ved du hvad, der er så meget giftige ting nu. Hvorfor ville de ellers give mig det her giftsnask her? Okay. Vi skal have strøm. Hvad er det, der siger mærkelig lyd hernede? Okay. Hvad har vi herovre? Vi har noget fuld livsnask. Det kan være, vi skal combine den med en af de blå. Det kan vi nok godt. Jeg tror altså, det er... noget rigtig heftig poison pjat, der kommer lige om lidt. Endnu en af de puzzles. Dem er jeg rigtig glad for. Okay, og der kommer hvad? Den åbner sikkert også, og så kommer der zombie eller et eller andet snask ud. Eller Mr. X eller et eller andet. Super fis. Det var rigtigt. Nu skal jeg lige holde øje med, hvad delen det var. Jesus Christ. Hvad så? Hvad gør vi så her? Okay. Skal vi skyde ham, når han gør det her? Okay. Hvad er præcis det her for noget? Skal vi bare overleve? Hvad er det her? Okay. Jeg skal gøre et eller andet, er jeg bange for. Men jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Skal vi komme ud? Ej, hvad er det for noget? Okay, han kommer der. Okay, dø. Hvad? Okay. Jeg skal have brugt den der, den anden. Den anden var rent faktisk bedre her. Kan vi flygte fra ham? Jeg skal have brugt den anden livstemmer. Okay. Okay, han var hurtig åbenbart. Oh my god. Okay, jeg bliver ikke nogen skud. Er der sådan en, der ikke vi ikke kunne have dræbt ved at skyde ham, eller hvad? Hvad er det her for noget?
Hvad skal vi så? Oh my god. Er det sådan en, man ikke kan dræbe på andre måder? Okay, vi kan overleve et slag til. Hvad i alverden foregår der her? Okay, vi har stadig liv, åbenbart. Hvem er det der? Er det Mr. X, eller hvem er delen af det her? Og hvad er det her? Hvad skal jeg gøre? Døde jeg? Jeg døde. Okay. What? Nej, jeg skulle ikke trykke quit. Okay, vi skal lige have ham herud. Sådan. Nej, hvad? En gang til, eller hvad? Ej, hvor er det bare ikke i orden, det der. Jeg skal ramme ham mere end en gang. Hvor meget liv har vi? Caution. Okay, jeg fik ham igen, eller hvad? Skal vi skyde ham, hvad, for at få ham ned? Please dø. Please dø. Please dø. Please dø. Please dø. Please dø. Det var øfferen, det der. Ej, hvor har vi ikke. Okay, vi har skud. Okay, det var super godt, vi havde det der armor. Det tror jeg var, fordi vi havde kombineret det der blå og røde og alt muligt. Og det varede sikkert ekstra lang tid, fordi det var en super en. Så fair nok, det var faktisk det bedste brug, tror jeg, af en af den der bonus health ting. Men det var en øfferen kamp. Det klarede jeg ikke så godt. Det var godt, at vi fik ham, da jeg så endelig fattede det lidt. Nu ser vi, om vi kan få reddet Ada, som så har ligget det samme sted i 1000 år. Altså, hvor er vi nu henne? Garbage collection room. What? Kan vi få noget? Okay, hvorfor? Men hvad er det her over? Åh, det var her. Okay, det var her, han brød ind, tror jeg. Åh! Det er jeg ikke sikker på, at jeg ville det der. Nå, fair nok. Cheers. Ada! Ada, where are you? Over here! Ada. I was getting worried there for a sec. I can't get it out. I don't know if I should die. Just do it. I can't walk like this. Okay. It's gonna hurt. Okay. Hold on. Lean first aid. Just relax, okay? What do we do now? Get yourself out of here. While you still can. I'm not just gonna leave you. Not like this. You don't understand. The situation's worse than I thought. You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn. Didn't realize we were keeping score. Okay. Puh. Grab my shoulder. Don't push it. Er det sådan noget escort mission nu? Just trying to help. Watch your step. You want to help? We have to get to the nest. Nest? Nest. Umbrella's lab, right beneath us. Net let it slip. That's where the virus samples are.
You up for this? I think I could fit in my schedule. Come on. We got work to do. Okay. Whew! Ej, vi har også rimelig godt brugt det her. De har ikke gemt et eller andet hernede, vel? Nej, tror jeg ikke. Fair nok. Nå. Car will take us down to Nest. Ah, ja, hun har den. Nice. Where'd you get that? Borrowed it. Anyway, we're almost there. Det er sygt nice, vi kan... Jeg gætter på den der sidste nøgle, jeg mangler op i... Op hvor vi kommer fra, det er sikkert en eller anden hemmelig nøgle, der gemt et eller andet sted. Er det sådan, vi skal heal op? Hvor meget skade har vi taget? Se, vi er stadig i corrosion. Wow, det er meget armor, man får af dem her. Det er ret nice lavet. Vi har shotgun shields. Vi har mange shotgun shields. Tør jeg bruge dem? Det tror jeg bliver nødt til, fordi ellers så... bum bum bum, så har vi ikke noget nice at have med. Vi har også mag-skud. Dem har jeg ikke lyst til at bruge. Og vi kunne have brugt... Vi kan tage tilbage derop, og så kunne vi have fremkaldt vores film, og se om vi kan få noget ud af det. Det kan også være, at hun bare tager os op til der, hvor vi kom fra. Nå, Ada, hvor er vi på vej hen? Ej, ved du hvad, vi tager altså de her skud med. Det kan være, vi får brug for dem. Hvor har vi dig henne? Der. Let me carry you. Okay, vi gemmer lige endnu en gang. Det er alligevel. Jeg glæder mig til at se en eller anden bare fuldstændig speedrun det her spil. Fuldstændig uhæmningsløst. Og det er egentlig meget fedt, at man kan se granater og sådan noget. Nej, det er bare vores sludder. Det er bare vores kniv. Oh, ja. Hvor skal vi hen, dame? Åh, ja, okay, det er lige her. Ja, tak. Yes, thank you. Og det er laboratoriet, vi skal ind i nu, eller hvad? Har vi ting herinde? Jeg har det mødt samme slid efter ammo. This may be a one-way ride, so be prepared. This may be a one-way ride, so be prepared. Okay. Okay, så det er simpelthen måske slutningen. Så det er derfor, man kunne komme tilbage til det sted før, hvis man gerne ville finde alle tingene. Det tror jeg, det er. Vi må bare se, om vi kan finde ud af det. Skulle måske tage noget mere health med. Jeg håber ikke. Final destination. Okay, når det også hedder final destination, så er det... You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me? You trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help? I'll be fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again. I got plenty to live for, trust me. Now, arriving at Nest. Go.
Please, we don't have much time. You're gonna need this. Okay. Hun er altså ikke en, man kan stole på hende der. Leon. Counting on you. I know. Tror jeg ikke, hun arbejder for FBI i hvert fald. Okay. Den skal vi have med, åbenbart. Fair nok. Aha. Oh, vi har en kiste her også. Bliver det, er det boss nu? Jeg ved det ikke. Vi har nogle blå herbs. Lad os bare combine dem her. Hvad har vi heroppe? Er vi så heldige, der kunne være noget nice ammo? Okay, det her det er bare et eller andet safe room, tror jeg. Lidt spændende, om vi kan klare det hele. Og hvor langt der er tilbage af spillet. Vi er jo kun, det er jo kun Leon, det her. Man skal også gennemføre det som hvad hedder det, Claire. Og jeg tror, efter det, så låser vi op for endnu mere snas, hvis man gerne vil gennemføre det igen. Og så videre, og så videre. Så det er ret hardcore. Der er ret meget game i det her game. Selvom det virker som om, at en enkelt gennemspilling er ret kort. Skulle det, har jeg hørt det i hvert fald. Kommer ikke en eller anden gut med en hat ud, vel? Okay. Så nu vi... Det er Umbrella. Nice. Okay. I wonder where the G-virus is. Så det her alt er gået galt. Nap room. Toby, Sakari, Volpage, Desmond, Wayne Lee. Okay, det her var den sidste, der var her, før det hele gik galt. Okay, vildt nok. Så er vi simpelthen hos Umbrella. Okay, så er der så med det samme en kiste til. Okay, stenet. Ja, her gemmer vi lige til gengæld. Ah, det bliver spændende det her. Ej, det er virkelig fedt, at de i hvert fald har gjort sådan, at man kan komme tilbage til, hvis man gerne vil gå på opdagelse. Så at man ikke bare låser det af. Jeg hader spil, der låser en af fra tidligere dele af spillet, i tilfælde af, at man vil finde det hele. Okay, hvad har vi her? Der er en masse pizza. Åh, kort. Det virker ikke som det største sted, gør det der. Der er en kantine og en cable platform. Spændende. For folk, der er døde herinde, der må næsten være zombier og sådan noget. Men mindre det bare er noget, hvor vi skal finde ud af, hvad der er foregået. Hvordan det hele er sket. Det kan også være, at det er sådan et sted. Authorized staff only beyond. Har vi ikke den her? Kan vi ikke bruge den? Authorized staff only beyond this point. Okay. Must refrain from entering. Skal vi have fat i noget herinde? Jeg vil bare lige tjekke kort. Om det ser ud som om vi er færdige. Vent lidt. Der er noget hernede. Nej, det er den dør jeg lige kom fra. Okay, Jørgen. Det skulle lige passe, at vi skal helt tilbage alligevel til starten af spillet for at der er en dør her. Aha. Okay. Jeg forestiller mig, at vi møder zombier, som har laboratorietøj på og sådan noget. Okay. Okay, things went down here. Wow, okay. Det her, det er ikke creepy overhovedet. Der er zombier. Der er en, der går rundt derinde. Er der kun en? Jeg tror, der er flere. Der er i hvert fald en derinde. Han står der og hygger sig. Jeg tror, han er på vej herhen. Oj, den emmer hurtigt nu. Hvad er det? Er det en, der spiser en anden en?
Hvad sker der herinde? Jeg tror... Han er stadig i live, ham der. Woo! Den er virkelig god, pistolen til at aim. Ej, i starten af spillet var det bare sådan... Jeg skulle stå stille i sådan 3 sekunder, før den overhovedet var... Åh, oh, der er en til herovre. Hvorfor er der så mange herinde? Og jeg tror, vi bliver nødt til at lidt dræbe dem, fordi jeg skal... Okay. Okay. Lad være med det. Og det er alt herovre. Der er ham der, han er nogen at spise af, er sikkert også i live. Ja, der er en i live herovre. Ej, hvor der er mange. Ah, hvor sjovt skrevet. Så er der sådan en information om, at der er sund mad herinde og sådan noget. Grineren lavet. Okay. Problemet er, at der er så mange. Der er sygt mange zombier herinde. Ja, du ligger der lige nede lidt. Jeg tør ikke rigtig at gøre noget ved dem her. Okay. Lad os lige få noget ammo tilbage i hvert fald. Ja, tak. Det kan vi godt bruge. Hvad har vi her? Er det en granat? Nej, fuel. Ej, hvor lækkert. Åh, vi har ikke vores fuel-ting med. Åh, jeg ved det godt. Det er dumt det her. Vi bliver simpelthen... Hvis vi får fuel, så er det nok fordi, vi skal bruge det. Ej, han ser sådan næsten lidt fuld ud nu. Jeg har det ikke så godt. Ja, vi skal lige have fat i det fuel der. Så har vi så ikke så meget til plads. Det var den forkerte. Nej, hvad? Hvorfor går jeg igennem der? Nå, stenet. Hvor er vores dejlige chemical flamethrower? Der. Sådan. Så kører vi. Hvorfor den bliver ved? Man står simpelthen så tæt på hinanden, at den koger lidt. Skal vi stadig bruge den der? Eller den tager vi... what? Vi har en helt kniv også. What? Jeg kunne godt lige bruge det ekstra plads der. Nej! Det var ikke det. Okay. Store. Det er sådan, vi kører. Jeg er også ked af, at de så gerne vil give os så mange pistolskud. Det gider man ikke rigtig have på det her tidspunkt. Det er sådan lidt... men okay. Vi bruger det. Løber tilbage, og så får vi styr på dem der. Lige have en flamethrower med. Tænk, hvis man slet ikke finder nogle af de der opgraderinger til ens inventory. Så er man virkelig på skideren nu. Altså, det er jo virkelig frygteligt, hvis man ikke har det. Nå. Den er sgu i live. Hvordan kom du helt herover? Oh, what the hell? Okay, jeg tror han er færdig. Ja, han er færdig. Okay. Hvad skete der lige før han blev ved ham der? Okay. Og en granat. Ham der fik jeg dræbt. Jeg føler lidt af ham der hun spiste af. Måske er stadig i live. Der ligger en herovre vel? Der er stadig ting herinde. Sindssygt. Okay. Vi prøver simpelthen forbi det hele. Det er nøjeren der afsted. Men det er virkelig fedt. Sådan, jeg har kun spillet 4'eren og 5'eren, men har aldrig sådan set hvad delen. Jeg har ikke spillet 1'eren heller ikke. Det burde jeg også spille. Men jeg har ikke været inde i sådan i Umbrella. Det er nøjeren det her. Hvad er det egentlig, vi skulle have fat i? Vi skulle have fat i noget, så vi kunne komme ind det rigtige sted. Kitchen. Okay, jeg føler, at det kommer til at gå amok hernede. Jeg tror, vi stopper her. Tusind tak, fordi I har set med. Tryk på mit ansigt for at blive en del af Bjørnebanden, og så ses vi næste afsnit. Hej!